Vidensledelse er et felt, som man ikke altid tænker på som hørende til den enkelte daglige leders ansvarsområde. Der er organisationer, der har placeret ansvaret for vidensledelse i en stab eller i en servicefunktion. Men når man tænker over, hvad det egentlig indebærer og kan indebære, så er det indlysende, at det også er et arbejdsfelt, der tæller med som en af lederens roller, et af de felter, der skal varetages af lederen i forhold til medarbejderne. Hvad kræver det så at påtage sig denne her rolle? Jamen det kræver allerførst at forstå den måde, som vi tænker viden på. Viden kan være noget meget småt, en information, der skal gives fra person A til person B, eller det kan være meget omfattende, såsom en mangeårig medarbejder samlet erfaring på et bestemt teknisk felt, eller for eksempel en hel afdelings viden, uddannelse og erfaring i at håndtere måske en bestemt kundegruppe eller måske nogle bestemte arbejdsprocesser. Hvad kræver det så? Hvad kræver det så at være vidensleder og lave god vidensledelse i sin afdeling? Ja, det første, det kræver, det er en indsats for at skabe et arbejdsmiljø, som er trygt, som er trygt for medarbejderne og inspirerer til, at man taler sammen om sine erfaringer, både de gode og de dårlige, og altså med andre ord deler den viden, som man har, den viden, man får ind, den viden, man selv genererer, den deler man også med nogen, som er med de relevante parter i afdelingen eller uden for afdelingen. Men derudover så kræver det også en forståelse af, at vidensledelse kan kræve meget forskellige tiltag. I tilfældet med en afdeling, det kunne være et nathold, der skal aflægge rapport til dagholdet. I det tilfælde, der vil fornuftig vidensledelse sandsynligvis være at sørge for, at de pågældende medarbejdere får diskuteret og selv besluttet, hvad er det for et sæt retningslinjer, som vi skal arbejde efter, sådan at det ikke bliver tungt og besværligt, men fungerer for både den ene og den anden, for både det ene og det andet hold. Men i situationen med for eksempel den mangeårige medarbejder, som hvis erfaring kunne gå tabt, hvis han eller hun forlader virksomheden, så er det jo en helt anden boldgade, vi befinder os i. Så skal vi tænke i efterfølgerplanlægning, sådan at den viden ikke kun hviler på én person, og dermed også kan forsvinde, hvis den person vælger et andet job, eller går på pension, eller hvad der nu kan ske. Hvis du mestrer at skabe et miljø i din afdeling, hvor viden, hvor man tiltrækker sig den viden, man har brug for, og man er villig til at dele den med andre, så kan det ikke undgås, at en virksomhed vinder et vist renommé, og tilsvarende også vinder i betydning og indflydelse i jeres organisation.